ikke næbbene, for de bider ikke, selvom de klapper med næbbene. De bider ikke. Men dem, man skal passe på, det er de her. Det er nogle ordentlige klør. Og hvis de først sætter sig fast i ens hånd, så gør det bare rigtig avs. Det gør det. Det kan du tro. Ja, nej, du skal blive her lige nu. Sådan. Det kan blive det her, ikke også? Den er ikke fin. Ja. De støver. Det er så tørt. Den smiler. Smiler den? Nej, det tror jeg ikke. Nej, du skal ikke have den der i min hånd. Det kan jeg godt fortælle dig. Den anden klo, den skal jeg lige passe på. Sådan. De er ikke helt så store. Det var den. Den var lige ved at klire noget dig. Ja, det var den. Den er godt til at forsvare sig lidt, tror jeg.